vandpumper, generatorer, havetraktorer også, Honda generelt. Også fjernsyn, men det var så på grund af Sony. De lavede sådan en 5-tommers transportabel. Og transportabel fjernsyn uden strøm, det er jo ikke så smart. Ja. Så de henvendte sig til Honda, og så spurgte de, om ikke de kunne lave sådan en generator. Og det kunne de. Og den model har jeg så også. Jamen, det startede med min fætter. Han solgte en havefræser, havetraktor, til min far, som havde gartneri. Den brugte jeg mange timer sammen med i min ungdom. Ja, det var midt i 60'erne, så jeg var omkring 10-12 år gammel. Så dengang da måtte man lidt mere, end man må i dag. Det er så den helt originale maskine. Restaureret. Der er blevet brugt mange timer sammen med den. Det er da også sådan lidt skært at tænke på, de skrammer, der er kommet på styret og så videre. Det har man selv været med til at lave. Jeg har 7 biler indregistreret, så det er en til hver dag. Det er en Honda. TN360. En luftkølet 2-cylindret. Den er ikke ret stor, ja. Man skal ikke skifte mening, når først man er kommet ind i en. Så. Og det er noget med benen på den rigtige side af retstammen. Ellers så kan vi ikke få råd ned i den anden side der. Så. Ja. De er det sådan en Honda N600. Det er den store udgave. 45 heste. Den får så også i 400 kubik og 360 kubik. Kun 2 cylindre. Det kan vi skal tage og kigge på motorrummet. Det her det er jo en af de første modeller af den her. Den kan åbnes udefra. Nye modeller, de skal åbnes indfra. Så. Ja, den er ikke stor. Den er på størrelse med en maskot. Men der er der trods alt plads til et reservehjul. Man skal også lade være med at rose ud i mere, end man formodentlig kan finde ud af. De skulle gerne holde i mange år, når nu har holdt så mange år trods alt. Så. Men de skal også røres, for ellers så sætter de sig i bremser, hvad ved jeg. Men normalt så er det bare at sætte nøglen på og dreje, og så starter vi. Det er jo veteranbiler, så noget problemer er der i samtidig. Ja, det er godt, det kun er 10 tommer. CRX. Den har et tag, der kan køres på en speciel måde. Jeg synes, den så flot ud. Og ja, taget, det faldt jeg nok også for. Der er mange, der spørger, hvad handler jeg med den? Og så siger, nej, det gør jeg ikke. Jeg køber den, fordi jeg er interesseret i at købe den model. Jamen, der er der et par stykker nede, det er der. Så er det et spørgsmål om at nyde det, mens man kan. Så det prøver jeg. Så kan vi gøre det samme med den her.